beviser sætning 16, og det er beviset for, at man kan finde A og B, hvis man har fået givet 2 punkter. Vi har kaldt vores 2 punkter her, x1 og y1, og x2 og y2. Og vi ved, at forskriften for potentiel udvikling, det er y er lig med b gange x i a'ene. Så vi kalder vores 2 sætninger, y1 er lig med b gange x1 i a'ene, og y2 er lig med b gange x2 i a'ene. Og så beviser vi, at vi kan finde a og b ved at dividere dem med hinanden. Vi har vores 2 ligninger stående heroppe, og vi starter med at bevise a. Og det gør vi ved at dividere ligning 2 med ligning 1, så der kommer til at stå y2 divideret med y1 er lig med b gange x2 i a'ene, divideret med b gange x1 i a'ene. Og så går b'erne ud med hinanden, så der kommer til at stå y2 divideret med y1 er lig med x2 i a'ene, divideret med x1 i a'ene. Derefter bruger vi potensregnereglerne til at opløfte x2 divideret med x1 i a'ene. Og så tager vi logaritmen på begge sider, så kommer til at stå log y2 divideret med y1 er lig med log x2 divideret med x1 opløftet i a'ene. Så bruger vi logaritmeregnereglen til at trække a ud af parentesen, så der kommer til at stå log y2 divideret med y1 er lig med a gange log x2 divideret med x1. Og så dividerer vi med log x2 divideret med x1 på begge sider, og så har vi fundet a. Og nu beviser vi b, og det gør vi ved, at vi har vores 2 punkter her. Så sætter vi det ene punkt ind i ligningen, så der står y1 er lig med b gange x1 i a'ene. Og så dividerer vi med x1 i a'ene på begge sider, og så har vi fundet b.